Kør. Denne film handler om... Og også... Det er så lige en manager, han skal lige lægge vores bane. Sådan der. Så er vi klar. Kommer en af tricksen. Film mig. Nu skal jeg lave en kickflip, dark slide, to shove it. Og han går klar til kampen. Han tager godt med tilløb på i hvert fald. Han løber. Dark slide. To shove it. Wow. Fantastisk. Så, nu er det ham den andens tur. Er du ikke klar endnu? Nå, ja. Nu kommer ham den anden, mens vi lige viser jer mega sejt trick, jeg har gang lært. Eller jeg har ikke rigtig lært det, men jeg har gjort det engang. Er I klar? Kig godt efter. Oj. Så, nu tror jeg vist nok, han er klar. Oj, hvad er det, han er gang i? Hvad vil han? Oh my god. Hvad har du tænkt dig at lave? Ja. Så, nu skal du lave dit trick snart, tror jeg. Skal lige være klar. Skal lige gøre klar. Så, nu kommer det. Tricket. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad er der sket? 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 Hvad er det, der er sket? Hvad er der sket? Vi skal stoppe den. Ja, imens han lige bløder færdig, så går jeg lige herover og viser jer et sejt trick, jeg engang har lært. Se her. Det starter med, at skateboard skal stå sådan her, så skal jeg sådan her. Og så bagefter. Så. Hvad sker der? Ja. Så. Nu synes jeg, vi nok lige skal køre på noget skateboard her. Prøv at se, hvor sej jeg er, når jeg kører på skateboard. Blødte du ikke før? Ja, jeg tror, vi stopper nu. Hey.